Velkommen til Ocean View. Nu skal du komme ind og se en rigtig lækker lejlighed. Der er en flot lejlighed herinde på 3 værelser. Det første værelse, det er en treværelseslejlighed. Der er nogle lækre skabe faktisk hele vejen igennem lejligheden, hvor værelserne de har indbygget skab. Der er masser af opbevaringsplads. De har nogle store badeværelser faktisk også, hvor man har en kæmpe stor brusenisse med udsigt, imens man står og tager bad. Der er tænkt over hver eneste lille materiale. Vi har en mega stor seng her, samtidig med at vi kan ligge i sengen og så bare kigge ud over havet eller bjergene. Der er egen privat terrasse her også. Super fedt om morgenen og få sin morgenkaffe. Og så er det bare dejligt stille. Vi er gået ind her. Der har man næsten faktisk en lille afdeling for sig selv, hvor man har badeværelse igen. Herinde dobbeltseng herinde også. Stor dobbeltseng. Og vi har igen de indbyggede skab, så man kan få pakket ud. Den her skønne terrasse, som har et par stole, man har sat sig. Samme udsigt ud over havet eller bjergene. Og rent faktisk kan man også, hvis det er, at man går herhen, så kan man se ned til tennisbanen og golfbanen. Alle værelserne har de her transparente gardiner, man altid kan tage for. Og hvis man gerne vil have mørk lægning på, så er det også en mulighed. Det er alle værelserne, der har dem. Ja, der er lige, hvis jeg skal huske at fortælle, der er faktisk også mulighed for at vaske her. Tørretumle. Det er også noget, vi kan gøre. Det sidste værelse, det er master bedroom. Der har vi herinde. Kæmpe stor badeværelse. Med badekar og roselis. Og her kan man også se, at der er gardiner til ude på den anden side. Men du kan gå i bad, hvor du har hele udsigten til Marbella, ud over Marbella. Så man kan stå i badet og have den smukkeste udsigt. Og selvfølgelig dobbeltseng. Master bedroom har selvfølgelig også sin egen lille terrasse, hvor man kan gå ud om morgenen og få sig en kop kaffe, eller om aftenen få sig lige en afternoon drink. Herfra kan man gå direkte over på terrassen. Man kan også gå tilbage igen med sin egen, men man kan gå direkte her ud, hvor der er grill. Der er plads til at få sin grillmad og aftensmad på terrassen, frokost. Og der er selvfølgelig også lounge-sæt. Så kan vi gå ind den her vej. Her har vi jo så sofaafdeling, hvor man kan sidde og nyde og slappe af efter en dejlig dag. Enten med golf eller på sightseeing. Der kan dækkes op til familien her, venner. Og her kan der jo lave det lækreste mad. Der er alt, hvad du behøver. Og så stå her med den her fantastiske udsigt. Og bare nyde og lave enten cocktail, drinks, mad. Bare nyde det. Der er også